Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en vlog her på kanalen. Som I måske kan se, så er jeg fuldstændig kvistet, fuldstændig hakket, fuldstændig død, fuldstændig smadret på halsrøret. Man skulle tro, at jeg havde fået smadret en kævel med 520 km/t direkte ind på halsrøret, fordi jeg er kvistet, så det bare siger bare to. Nu er det blevet søndag, må det være i dag, og i dag starter vores studenterkørsel, så derfor tænker jeg ligesom, i dag der er det ligesom på tid, at jeg endelig lige får lavet endnu en vlog her fra studenterugen, så der i morgen, der fyrer altså den her mega fede vlog, håber jeg, det kommer til at være. Vi har altså været i gang mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, nu i dag søndag, og vi har også mandag i morgen. Altså bare med drik og i byen, og ikke heller det men jeg er snottet, jeg er forkølet, og klokken den er 8 eller sådan noget. Vi holdt fest i går, det var mit studentergilde, og jeg tror først, vi var hjemme klokken 3 eller sådan noget. Det blev ikke så sent, vi vidste jo, vi skulle op her og køre studenterkørsel klokken 9. Det er altså sådan, at nu skal vi køre ned på skolen, så skal vi lige lynhurtigt på den studentervognen eller sådan. Hvad er det? Det der med, når man har rotter i halsen, fy for satan. Du smager. Marco, hvad så? Kører vi? Hvad har du at sige? Ja, det gør vi. Jamen, hvor er den smuk. Vi er så rigtig klar til exit. Syg. Du er syg i hovedet. Dennis, han står der. Dennis. Dennis. Okay. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor står der så mange? Der er kun fire, der skal løbe. Han er fandme i gang dernede. Skal Dennis løbe efter oven? Ja, han skal i gang. Han skal i gang. Det er rigtigt, Marco. Din møghul. Så er vi fandme i gang. Dennis, løb! Dennis, så spiller vi fandme. Så spiller jeg fandme. Løb nu! Nej, jeg spils! Jeg spils! Dennis! Skål! Kom nu! Løb nu! Det går op ad bakke! Vi mister dem! Brusu hjemme! Med front hjemme lægger sig i front! Brusu skal ikke følge med! Brusus, hvor er dit emblem hen? Hvor er dit mærke hen, Brusus? Ja, så kom vi hjem og fik lidt god morgen med. Ja, den står på lever og hakker dreng. Din alasaskur er blevet hakket sammen. Ad, Shander! Din møghund! Nogle er mere frisk end andre, og nogle er bare træt efter at løbe en tur. Og andre de er bare helt hvide, ligesom mel. Ja, jeg ved sådan det er. Kenzo? Ja. Kenzo? Ja, okay, vi sidder i hvert fald herude lige nu, og vi sidder og hygger rigtig meget. Du er dygtig, du er bisk, du er klubsk. Der sidder Brutus, og han guffer i sig, som jeg ved ikke hvad. Nala, han sidder derovre. Nala. Jeg hedder Dennis Daggaard. Har vi flere ballonger? Dennis, hvor er du henne, Dennis? Dennis, du sidder bare der. Kan du så selv tage noget? Okay, så virker det vist ikke mere. Ja, det er sgu hyggeligt. Ja, så har man fandme fået en lille møghund i snor. Kan du komme her, ved du hvad? Han er fandme sådan en lille bis møgsatan der i enden. Kan du komme her, ved du hvad? Det er man fandme tilfreds med. Nu har vi jo lige gået og talt lidt, og det lyder godt. Der er den største møghund, han sidder dog her. Så er vi fandme kommet ud igen, og nu skal vi til at høre fra, vi har sat med bunden. En lang møghund i snor her. Kan du komme her, prøv at se der. Kom så, Dennis! Dennis! Lige en lille status. Klokken har efterhånden ramt 4. Vi har lige været ude hen hos Dennis, hvor vi fik en masse gode pulled pork burger. Det var virkelig, virkelig lækkert. Men altså, jeg er virkelig, for det så, vi ligger på en solseng nu, og ja, vi er hos Joachim, vi har 3 eller 4 stop tilbage. Vi har altså gang i planken nu, og det er Mathias mod Emma. Det er rimelig vildt. Folk er samlet rundt omkring, og møghunden Marco, han står der. Hov. Minus point, det er 10 sekunder straf. Benny! Benny! Kan du komme væk, Benny? Benny! Hallo? Hvad? Rødkøtter, hund, køtter! Dennis! Hvad? Så nu skal Brutus satan ned til at have en 2 liter ølbong. Føj for satan, der er Nelle, han er klar til at give ham den. Det er Johnny ham selv. Brutus! Op med den, Nelle! Godmorgen. Så er vi klar igen i dag. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Vi er klar igen i dag. Nu starter vi altså. Marco, han er fucking hund. Vi er lige ankommet
til første stop, og vi er godt rest. Jeg har lige været inde på en Circle K og købt 16 pølseren til 10 kroner af gribben. Fuldstændig råb og stop. Møghund! Ej, er det en tissemand? Nej. Kom nu lige, møghund. Ja, kom nu, Johnny. Har du ikke arvet, at Johnny skal ind? Så tager han fandme høreværn på, og han skal se, om man godt kan få tændt svin af et svin. Og hvad, ved du hvad, vi er jo kun studenter, gilet en gang om året, ved du hvad, det må man sgu gerne. Ved du hvad, det er sgu bare trykke lidt på lidt knapper. Jeg tror måske, det er en af dem der, eller sådan noget tøj. Har det er nøglen. Prøv bare at tænde. Du kan godt tænde, du kan altid slukke den igen. Så er lys i, så er der lys i, så er der lys i. Kom, Peter, når det er bund, kom. Hold. Vi kommer, ja. I fortsætter bare. Kom så, det er mis, kom så det. Og så der det, ja. Så kører vi. Ja, ja, vi fortsætter. Fortsætter. Og vi fortsætter. Og der kommer ind i overhældingsbanen. Det er der, du kører Lupo. Hvad hvis vi oversætter til dansk, hvad vil det så sige? Der er ikke nogen kø. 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 Okay. En lille opdatering. Jeg har simpelthen ikke filmet så lang tid. Jeg er så mega smadret. Men altså, vi har lige spist frokost, og klokken den er lidt over 6 om aftenen. Altså, det var slet ikke meningen, at vi skulle bare se så sent her, men vi var 6 timer forsinket. Folk, de er derinde. Og selvom vi har lige spist frokost, så har vi lige aftalt med vores chauffør, Henrik. Skud ud til Henrik. Han er den bedste chauffør ever. Kæft, han er konge, mand. At han lige holder ind på McDonald's her, mand. Herinde og Sundby, og det holder begge slags snak. Igen, vi har lige hurtigt været på Mac'en, der er dog ikke nogen, der har købt noget. Ja, vi prøvede, der er to, der prøver at få lynet herinde, men altså, den døde fandme. Der er fandme nogen der.
kan have vidt om 10.000 likes. Det vil være fuldstændig vanvittigt. Hit the like button. Hvilken trøje har du på, Mathias? Fører trøjen, fordi jeg er nummer 1. Må vi se bagpå? Vi har altså lige været hjemme hos mig nu, og nu skal vi altså se videre op til Mathias, min kammerat. Min stemme. Min stemme har været en smule kras i dag. Det er fordi, du er en møghund. Men jeg kan sige, tusind tak, fordi jeg er kommet. Møghund. Tusind tak for, vi får ikke før tid. Og så skal vi lige have en snak med udkommende. Det løber om det op. For fuck, det var klam. Hvem er det? Marco, var det dig? Ja, det er møghund. Det er møghund. Ej, pas på. Hassan bliver bange. Hassan bliver bange. Nu så skal møghunden have lidt. Nu skal møghunden have en lille brune kamp. Kom ud. Føj. Det er sådan en hus ser ud, hvis den er godt ræste. Så er den fandme godt smadret. Er det ikke rigtigt, Marco? Marco, prøv lige at sammenligne med din. Marco, han skal lige sammenligne med sin. Prøv lige at se her. Vi sætter den lige. Den er helt hvid med et par sorte blætter. Det er min, det der. Og det er Emmas, og det er Sian også. Altså, min er klar. Nu er det en fjord med Marcus. Marco, han skal have det. Kom, Marco. Ej, ikke brune her. Jeg tager ikke brune. Det er min fjerde. Det skal jeg ikke have. Det drikker du selv. Marco er syg hovedet. Han er syg hovedet. Jeg håber! Det er så fedt, det her. Det er vanvittigt fedt. I skulle virkelig tage prøve det. Jeg håber, I godt kan høre, hvad jeg siger. De andre ture, jeg har haft, de har også været fede. Men den her, de to dage her, de har bragt mit liv herop. Bliv ved med at passe på jer selv derude. Sørg for, at blive ved med at passe på jer selv derude.